godt have lov at byde velkommen til foreningen Din Gud. I korte træk, så er vi nogle stykker, der er lidt kede af, at mange folk i hverdagen sådan lidt har gået hen og glemt lidt, hvad det er Gud og Guds ord står for. Og vi vil gerne med den her forening prøve at få de unge med. Vi er på nuværende tidspunkt 2 personer i foreningen, og vi skal op og være 5 medlemmer, før vi bliver en rigtig eksisterende gruppe. Og jeg kan fortælle så meget, at jeg hedder Jan, og det er min kollega. Og jeg hedder Karsten. Jeg har den anden halvdel af foreningen Din Gud. Og det foreningen der for alle mennesker. Og jeg har personligt trådt ind i foreningen, fordi at jeg havde problemer i mit liv, og jeg havde brug for at få hjælp til det. Jeg har drukket, jeg har løjet, og det er jeg ved at arbejde på at holde op med. Og man kan sige, Carsten, du er nok kommet ind et godt sted, fordi du har gjort en masse ting, der har været dumme, og du ved det godt, og jeg kan huske dengang jeg mødte dig, der kunne jeg godt se, at du var ude på et skråplan, men du har fundet den rette vej nu, og det synes jeg, det er en god start. Man skal starte et sted. Ja, men hvad kan vi sige, hvad det her? Der er en knap her på YouTube, hvor man kan subscribe, og så kan man ja, og så kan man simpelthen gå ind og blive venner med os og holde øje med, hvad det er, vi laver og sådan noget. Og så ved jeg ved, Karsten har noget, du gerne vil fortælle. Nå ja, så har jeg lavet noget til de små mennesker, til børnene derude. Eller vi laver det begge to. Ja. Men jeg har fundet på et dukketeater, som hedder Er det her rigtig kærlighed? Og det kommer til at køre som føljeton. Det kan man følge med på YouTube, så kan man kigge lidt med og se, om det er noget for en, om det har en interesse. Så vil jeg bede alle de voksne derude, måske om at lige hjælpe de små med at komme ind og se på det. Ja, men altså, så jeg tror, Karsten og jeg vil gerne sige tak for i dag, og så ses vi nok en anden god gang, og glædelig jul. Glædelig jul.